og Peter, de bor i Hassing. Og når jeg så kan begynde at snakke om Hasse, så kan jeg komme med en historie. Så kan vi gå tilbage til 1720. Jeg har besøg af en ven, som vi også studerer sammen med. Og han sagde, at han skulle have nogle oplysninger med hans oldefar. Nå, og han var født i Hassing. Så må vi jo til den store guldmedalje finde ud af, hvordan det så ud der. Og så viste det sig, at hans oldefar er født i Hassing. Han er født på Galkebakkevej nummer 6. Nej, nu bliver det lidt for umiddeligt. Og hvem bor på Galkebakkevej nummer 6? Det gør jeg ikke. Jeps! Sten, hvor har lige vist at snakke om? Det er skæbnen. Nej, højt nu op. Og han ejede den ejendom der fra 1820 til 1834. Ved og hans tipoldefar igen, han ejede ejendommen på Vesterberg 158. Så man giver på hvert fald noget hjælp til at leve det. Så da vi boede i Langå, der gjorde vi også Bente og Verden omvendt. Og det gjorde vi med, at de var med i FDF, og det var vores børn også. Og på et tidspunkt, så kom jeg til at se sammen med Bente i menighedsrådet. Sammen med præsten og Trosten. Så der havde vi en god periode der. Men de flyttede så til Holstebro. Og så var der skæbnen, da vi så flyttede til Holstebro, så kom vi næsten til at bo nabo sammen med dem. Men de flyttede så senere rundt i Holstebro, og nu bor de så i Struer. Ja, så kom til at fortælle Verden lidt om det her slægtsforskning, og det enten er det godt eller skidt, men der bliver bidt af det. Det er godt. Så jeg håber, at han bruger hele hans nat show på det. Så Jan kom jo også ind i billedet på et tidspunkt, og nu er det sådan, at der er også flere mærkedage i år. Og Lise og Jan, de skulle så fejre sølvbryllup i år. Så der kan man se, hvordan tiden går. Dengang du faldt fra 50 år siden, der sad du hjemme med rottehaler, og nu ser du her som sølvbryllup. Og det er jo faktisk næsten også 50 år siden, at du brækkede din arm. Du var på ferie over hos os, og så var hun hen og der boede vi nabo til andre gudmor, de havde sådan en gynge, og så faldt hun ned af det. Og så måtte vi på sygehus med det, så brækkede hun arm der. Men der er også andre mærkedage i år. I 1914, der blev vores lille mor født. Og så herom, 4-5 måneder under det, 28. september, der blev hun 100 år. Så hun har holdt godt ud med så mange børn. Det er så også et andet jubilæum, eller fest i år. 150 år slag ved Dybbøl. Og hvorfor nævnte jeg lige den dag? Jo, fordi det var jo den 18. april, slag ved Dybbøl. Og det var også den dag, du blev født. Det var det. Uden at sammenligne. Og du blev ovenikøbet også født palmesøndag. Nej. Jo. Det var påske, der har mor sagt. Så husk hun forkert. Du blev født palmesøndag. Skal vi have det afgjort? Nej, ikke noget det. Vi kan tage op på nettet. Det var altså palmesøndag. Det er dag, der er Så til den der er så mange ting, og det er også derfor, vi holder fest i dag palmesøndag. Har jeg glemt nogen? Ja. Så kom Ulla jo også ind i billedet. Hun blev jo så gift med Tildes bror, og det var gået et par år siden, der var det jo ikke så godt med det. Men du var heldigvis kommet videre, og så har du heldigvis fået din havemand med her i dag. Så det var godt, og velkommen her. Og så en af de sidste, der kom på stammen, det er jo Peter, der sidder herovre. Det var Marianne, der har fundet sådan en
en jæger og lystfisker fra hustru af. Og nu har han også så begyndt at dyrke sport og løbe og cykle, som han er blevet ligesom tvunget til. Og han forventer jo at gennemføre et eller andet maraton i Berlin i september. Det var planen, ja. Og så går han også på jagt, og der skete så det, den første gang han var på jagt. Hvad var det, der skete? Det kan jeg ikke huske. Nej, der skal vi ikke nævne, at han skulle skyde en masse ting, og så der flest skydes op, der jeg har ingen patroner med. Så velkommen. Men vi er jo glade for, at vi har lært jer alle sammen at kende, og vi håber, at vi kan fortsætte med at have gode forbindelser. Og så mangler vi lige de sidste 3 små. De er jo ikke her. Jo, der ser. Ej! Så kom han. Først kom Rasmus Sten, hans ældste. Men han er på spejler i Sverige. Så det prøver det, han bedre. Det synes det er også en sund sport at komme derover, så det er fint nok. Men så kom Andreas, ja. Kan du huske, når du var født? 14. december. Hvad? 14. december 2001. 2001. Yes. Og så kom. Ja, Martin. Ja. Hvornår blev du så født? 7. juli 2003. 3, ja. Og det var det heldige, du kom den dag, fordi der kom din far også. Nej, det var 4 dage før. Nej, det var ikke. Men det var det år, han kom ind i familien også der i 2003. Ja, og nu bor de over i Ramløse og bygger sig et lille hus derovre. Ja. Hvor gammel er du så nu? 10 år. Og så til sidst den lille Linnea. Hvor mange år er du? 8. 8 år. Så du er den sidste skud på stammen. Og prøv mig så. Har vi glemt noget? Og ja, og det år, som Andreas eller resten kom til, der kom Anna vist også ind i billedet på det tidspunkt. Yes. Og hun kom helt over Sverige. Og helt fra Stockholm. Og det er vist noget med, det var noget med Sten vist på en skiferie i Sverige. Jeg ved, hvad det var. Så faldt han vist ned i løjpen, og så stødte han på. Det var den danske stil. Så I lidt, Det faldt godt i hans løjpen, og så stødte på han. Hvad så er det sket? Nej, ikke helt. Godt nok. Så tror jeg næsten, har jeg glemt nogen? Nej. Men tak fordi I vil komme, og jeg kan også se, at det har været lidt, I har lidt gave med, og det vil vi også sige tak for. Så nu håber vi kan hygge os nogle timer endnu. Jeg vil også sige tak. Tak for det.